Fred Astaire. Og så skal jeg ned med til benarbejde på YouTube senere. Klar, tredje gang. Ej, hvor er det også var kommet. 1-0. 2 hold. Jeg spiller kun. Det er jo sygt forkert. Det er stærkt. Godt, Lars. Flot indarbejde. Vi er gode, de er sgu gode til at komme bagfra. Så har vi det. Det er benarbejde. Det er godt, det ligger helt hårdt med det. Flot. Så kan vi se benarbejde. Så får vi det. 5 stykker. Sådan der. Det bliver. Sheriffen skyder på det hele. Vil det godt være sød eller noget mere? Nej, hvor er det jo pænt, at mod din hælde, der slæber. De skændes. Kom nu, Jesper! På de sjove hold. Der er min så. Og 6 skarps. Det er altså benarbejde, at I står fuldstændig. Men alt, der bliver filmet, er kun på grund. Det vil jeg gerne lige have kredit for. Kredit for 50 point. Det er 6. Kom så lige efter mig. Lad mig ikke være slet. 9-6. Første gang, jeg bruger den. Jeg ved jo, de går i stå på 8, 9 eller 10. 10-6. Det var sjovt at tage dem igen. Jeg synes, det bliver pisse sjovt. Det kræver, at... Laver 18 mange. Ja.